Hvis vi bliver for balladen ind, er du sød at åbne begge døre? Ja, hvis vi bliver angrebet, ja. Så skal vi bare ud. Skal vi have spadet siderne af? Ja, så skal jeg hoppe ned. Det er det. Når, hvis vi ikke når ud og bussen bliver angrebet og dørene er åbne, så rykker vi ud. Okay? Er det en aftale? Ja, aftale. Og vi stormer lortet, hvis vores bus bliver angrebet. Ja, fandme da, mand. Så rykker vi ud og forsvarer. Ja. Ja, bussen skal sgu ikke angrebes. Så kører vi. I don't see any looking Så laver en move. Det virker ikke helt som om, de har styr på noget. Så kommer vi sådan. Ja. Giv den peber og sluk den ihjel med stavene. Har de ikke guns, eller hvad er de pant? Ja, brug den der. Knibler, peber, eller giv os pistolen, så skal vi sgu nok skyde det. Han føler sig lidt. Han føler sig lidt fremme inde i. Fuck you too! Jeg er bare blevet siddende der. Så går det godt. Hvis man kan blive visiteret. Ah, the Somalian scum. Okay, ja. Yeah, YouTube. You can tell he's got a floating face. Yeah, Hey, Jeg kan ikke se alle det problemer med at få folk væk. De bare begynder at skyde væk. Bare skyde op i luften, så skal de nok løbe. Skyde efter dem, for den sags skyld. Fuck jer mamma, fuck jer, man. Fucking perker, man. Fuck din luderprofet, man. bloody cunt. Fuck yeah! Der er nogen, der hopper ud foran bussen, bare kører ham ned, mand. Come on then! Come on! Fuck yeah! Kom! Ærkersvin, mand. Så kom der herhen. De springer sig i luften, mand. Fuck dig. Prøv. Det er kommet og løb ud nu. Ja. Kom på ruden, mand. Vi skal kasse og sætte noget på ruden. Fucking police is doing nothing. Alle så testen dog, de er bare sorte, mand. Fucking luder, mand. For jo længere tid vi har, Jeg tror vi skuder den her bus. og prøv, hvis vi går ud nu, så bliver vi alle sådan noget mand. Sløj, bro. Svendsen. Ja, det er godt. Så kom. Ja, fuck din mor, mand. Jeg smører alle sammen luder, mand. Lige ud, landet ud igennem vinduet. Det har jeg lige gjort, jeg skal stille på. Det var nervøst sådan der, det var nervøst. Hvorfor fanden kører han ikke, man? Det er sgu da dumt at holde her. Så jo længere tid vi holder her, jo mere... Det kunne have regnet nu jo, da vi kørte herop mod. Du kunne have tænkt sig selv til at kigge kiven. Hvad har det? Ja, baby! Din mor er en luder! Små bæluder. Jeg er ikke ude og brugbare deroppe. Ja, stop det der! Hey, I skal bare banke på vinduerne. Lad være at provokere. Hvor langt skal jeg frem?
for helvede! Kør! Kør! Kør nu for helvede! Kør nu med jer, mand! Hvis nu er med jer, mand! Hold nu kæft, mand! Fucking luder, mand! Fuck, man! Fucking pap! No surrender! No surrender! Did you get glass in the face? I got some glass effects. The smallest window. Hold kæft, de fatter jo ikke noget, de panser her! Hvad siger du, Philip?